Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min ekstra kanal. I dag, der vil jeg simpelthen lave endnu en morgenvlog. De sidste to morgenvlogs, de var så rigtig godt imod. Så derfor så tænker jeg bare, at jeg vil lave en til i dag. Så nu kan I se her. Jeg har lige spist morgenmad. Nu skal jeg få noget yoghurt. Sådan her. Og ja, I kan se udenfor. Morgen i ty. Det er helt skidt, for jeg er totalt vindstille. Det er 7 grader, det var sådan meget koldt. Vi kan lige prøve at gå udenfor. Nu gør det, at I ikke kan lide det, men jeg kan også godt være. Det er koldt, når man bare lige åbner der. Det var sgu ikke så godt. Nå, men jeg vil jo finde de ting, jeg skal med i skole. Det er også, hvad jeg har klaret med i skole. Jeg skal lige... Powerbanken, jeg skal huske. Den her. Warpen reruns. Læreren skal også huske nogle ord. Det er en god kabel her, som jeg har vist. Også der slukkes på læreren, så det lader en som iPad. Den her. Så. Det er lige den her. Og så er det læreren til. Så jeg sætter telefonen, og jeg håber bare, at det bliver godt fedt ved dig. Ja, i hvert fald de ting, jeg skriver på den her. Og jeg har simpelthen trukket langbukser i dag. Ja. Prøv at lige langbukser, bare lige en dag. Det er også godt en ting. Men ja, jeg er ked af, at jeg ikke kan blive at hænge mere. Tiden er nu simpelthen fra os igen. Tak, at den kommer her om 20 minutter. Så jeg stopper videoen her. Tak fordi I så med. Du må gerne smide like og subscribe for flere videoer. Du må også gerne dislike videoen, så skriv dernede i kommentaren. Hvor du disliker videoen, så skriv ned i kommentaren, hvor du disliker videoen. Så kan det være, at jeg kan gøre det bedre næste video. Tjek beskrivelsen ud. Der er et link til min main channel, gaming kanal og min lillebrors kanal. Like alle videoer på min gaming kanal, main channel og lillebrors kanal. Så en lille kommentar, hvis du synes om videoen, det må jeg meget gerne. Og så må jeg bare have det godt. Vi ses igen. Hej hej.